for eksempel kendt for at være meget, meget teknisk sammenlignet med europæisk fodbold. Kan man sige det samme om håndbold, at der er nogle særlige Droga 170. tradition, der adskiller sig fra den måde, vi kender det i Danmark? Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg kan godt stå og lede som om, at jeg ved, hvem det her er, men jeg læser faktisk op af et manuskript her, fordi jeg ved ikke, hvem Scuba Q er, men det kan du fortælle mig. Han er man of the year. Scuba Q, at den her mere lyrisk orienterede hiphop, den absolut stadig trives rigtig godt. Man skal bare passe det ind på en tidsvarende måde, hvilket begge kunstnere gør. Og størstedelen af de nye navne, der blev præsenteret, er udenlandske, men der... E-sportsturneringer. Nej, hvor sejt! Ej, kom derhen af, mand. Sindssygt. Altså, det begynder at lugte af det, men okay, du er dommer i e-sportsturneringer. Yes, og det er derfor, produktionen de bestemmer, hvad der skal ske. Fordi så er det mig, der så sørger for, at det sker. Sejt. Altså, det synes jeg virkelig er imponerende, Dian. Er du glad for at arbejde med det her? Det kunne jeg næsten kun forestille. Kierunek droga Ja, det 450. er mega sjovt. Også fordi du møder så mange nye mennesker, og du møder rigtig mange spillere. Og de er overhovedet ikke, som de er på kamera. Fuldstændig, at det er en helt anden branche, man er i. Hvor her, der er fart på fra start til slut, hvor mit andet job, jamen der er det mere fra 8-16, der er fart på, og så er det ligesom det. Men altså, det er konge, altså. Det lyder som om, du har et fuldstændig henrivende og fremragende liv, skulle jeg til at sige. Altså, jeg føler virkelig, du har fået bingo på hele pladen. Jamen, kæmpe stort tillykke med det, og tusind tak, fordi du ringede ind. Nu er erhvervsbingo samling her. Procent på alt printerblik fra HG. Få en Masterchef Airfryer til 499. Du får også 2 stykker cheesy yoghurt til 23 kroner. Frosne grøn cheesy. Plus 18 år, regler og vilkår gælder. Mamy pięknie Toyota. Med madglæde. Og med 8 stykker Toyota, dobre auto. 18 kroner. Puka økologisk te til 20 Toyota kroner. Celica, Og en Coca-Cola 91 rok. 63,95. 2 litry GTI, 156 koni, a wychodziła wersja Carlos Sainz na 4 napęd, 204 konie z turbiną. Vilkår gælder. Znowu mleczko. Sunset Boulevard sparer du lige nu 30% på alle vores lækre brioche-menuer, når du henter i drive-in. Ja, 30% på alle brioche-menuer, men kun i drive-in. Kunne du heller ikke køre hele byen rundt for at købe ind? Og er du helst fri på turen til nabobyen? Hos Min Købmand kan du få det hele, uden at besøge dem alle. I denne uge får du for eksempel Gestus Hakke dansk grisekød til 20 kroner, Dripper Hus Skiveost til 22, og 10 stykker Gestus Hakke til 15 kroner. Pause. Altså bare, AMS Growy. Musimy meldować na rozładunek. Dania. Proszę, AMS Growy. Teraz ja nie pamiętam, gdzie to był ten rozładunek. Przyszamy na rozładunek. Fairway. Danie.